Hej alle sammen og velkommen til det første afsnit af min vagtserie herinde på Freewills normale prison. Som der står over i højre side, så står der, at jeg er C-vagt. Det er faktisk lidt løv. Fordi jeg prøver lige at skrive en smiley i chatten. Der står også C-vagt. Men i vagtchatten, der er faktisk bare P-vagt. Ja, jeg har købt vagt, og det har jeg simpelthen, fordi jeg følte, at det havde jeg behov for. Så jeg har simpelthen købt vagt, og så vil vi se, om jeg får lov til at blive vagt permanent. Men i hvert fald, jeg er simpelthen blevet vagt. Jeg har mit gear her. Det var startergearet, jeg fik, som vi sådan set skal lige have opgraderet. Så det tænker jeg, at vi lige vil gøre med det samme. Så hvis vi ser ud i siden, at så har jeg rigtig mange penge, og når man har rigtig mange penge, så som p-vagt, så kan du faktisk ikke andet end opgradere det gear. Og det er jo, det er jo sådan set fed nok. Bortset fra, at du kan ikke rigtig rank op, og ja, det er sådan set, du kan faktisk ikke særlig meget som p-vagt. Og det er netop også fordi, så er man sikker på, at som p-vagt, at man ikke er abuse eller noget som helst. Og det er sådan set også forståeligt nok. Men vi har masser af bacon. Vi har vores dejlige sværd på sharpness 4. Og vi er simpelthen klar til at tage ud og stop, hvad det hedder, prison for good. Det bliver sgu fedt nok. Jeg glæder mig, det synes jeg er fedt allerede. Men velkommen i C. Som sagt, så er man som p-vagt tvunget til at være i C i en del tid. Og når du er tvunget til at være i C, så kan du så så er man tvunget til at være i C, indtil man bliver godkendt, og så man kan blive normalvagt. Det der sådan set er, det er noget staff vælger, om jeg er aktiv nok, og så videre. Og jeg føler ligesom, at altså, de kender mig godt. De ved jo godt, at ud over det, jeg gjorde dengang, så var jeg jo en dygtig vagt. Det sådan er det. Men jeg er, som sagt, Revenas. Den bedste vagt. Bedste p-vagt, der findes. Altså, der er ikke nogen, der er bedre end mig. Mm-mm. Ikke den eneste. Så er der folk, der skriver til mig, om jeg er p-vagt eller rigtigt. Jeg skriver ikke i chatten, når vi er vagter, fordi der er stor sandsynlighed for, at det kan gå galt. Skal vi tage og kigge herinde? Der er ikke noget herinde. Super. Og der er også en stor sandsynlighed for, at der er ikke noget her. Super. Der er ikke nogen vagtbotter i de der butaler, der er ved muren. Så de er faktisk mega farlige at gå ind i. Men det skal man se, de har lavet lidt om i spawn. Folk bliver til støv her. Det er mina-eventen. Og den er så selvfølgelig slut. Jeg har taget min kilo per konge, og jamen, her er youtuberne, og her kan vi se, hvad for nogle sætter der er. Der er rigtig, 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 rigtig mange sætter ledige. Der var ikke slet ikke så mange sætter ledige, dengang jeg startede dernede. Der er så 601 mere. Altså, det er jo for vildt. Det her, det som sagt, det er shoppen, der er blevet lavet om. Jeg har selvfølgelig, som I sagde, jeg har lige taget mit kit. Og vi må som vagt ikke bruge shoppen. Vi må heller ikke rank op. Det må vi ikke. Og det her, det er sådan en forklaring på, hvad prison handler om. Her har vi, altså det her, det er jo fangernes spawn, skal I tænke på. Det her er ikke min. Det vil sige, i teorien har jeg faktisk ikke noget at gøre her. Men det jeg har at gøre herinde, det er sådan set, at jeg kan gå herover, og så kan jeg reparere, sælge mine ting og opgradere og smide ud. Jeg har ikke noget min vault endnu. Det har jeg heller ikke tænkt mig. Jeg tror det lækker lidt. Gør det ikke? Jo. Jeg kunne ikke se, hvem der slog der. Det er bare så, I ikke tænker, at jeg skal slå ham ihjel. Og hvis jeg misser nogen undervejs, så er det ikke fordi jeg ikke vil dræbe dem. Men simpelthen så fordi jeg ikke kan registrere det. Man kan ikke være tre steder på en gang. Man kan ikke både optage og lege supervagt på samme tid. Og så være mig. Det er ret svært. Men det her, det var som
vagtgangen ned til den store vagtstue. Som også er lavet om. Den er blevet lavet en del om siden sidst, vi var vagt. Hernede, så tænker jeg, hvad der er sket. Herinde var jeg til optagelsesprøve. Som p-vagt. Der skal du, jeg kan lige fortælle lidt om det, mens vi lige går og kigger på tingene her om, er der faktisk også det direktøren. Okay. Der er... det er den... Er det... Nå, er det så sygekendt om? Nice. Det, der er sket, det er, at man får nogle regler, man læser dem, bla bla bla, derudaf, og man skal svare på nogle spørgsmål. Men så er der også sådan en slags bane eller art, hvor der står, hvilket vi har set værsinger, så det er Mandiels optagelses, eller den der forhændring, dem der. Ja, så Svig har også lavet den, der er rigtig mange, der har lavet den. Det er faktisk alle de nye vagter, der skal gennemføre den. Så kommer man hen, sådan, bum, så er der to muligheder. Må du gøre det, må du gøre det, og så må du sådan, ja, der står et spørgsmål, må du slå folk ihjel, hvis de ikke har gjort noget? Ja, nej, så går du selvfølgelig ned til ja, og så siger jeg, ej, det gas. Ud til nej, og så går du, videre, og så enten kan du komme op, eller så kan du ikke komme op. Hvis det er forkert, så kan du ikke komme op, og så skal du starte forfra med quizzen. Jeg ved ikke, hvor mange chancer du egentlig har. Men i hvert fald, jeg gennemførte den uden problemer. Så det var mega fedt at se tingene er blevet lavet om. Men vi har ikke rigtig noget sted at være i øjeblikket, så jeg kan ikke rigtig begynde at samle ting. Altså, Svig, han har lækker lejlighed, og det... Altså, jeg håber bare på, at en af dem glemmer at forlænge deres celle, så jeg kan ligesom haps min. Det kunne faktisk være ret dejligt, hvis vi kunne det. Så det kunne jeg så gøre. Man kommer igennem sådan en forhindring, og så bliver man selvfølgelig spurgt, bla bla bla. Kan du, er du sikker på, at du har forstået alle reglerne, og så noget videre, og så videre, så videre. Ja. Så er vagtreglerne her. Det er, der kommer et link ned i min chat, som jeg kan gå ind på. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg må give ud. Det går ikke. Det går ikke. Nej, det går ikke. Lad os lige kigge her. Er der nogen, der gør lov ulovligt? Det var der. Og han blev slået ihjel. Fedt. Så kan vi gå herind. Og det her... jeg vil godt forklare jer nogle af vagtreglerne, som måske er nogle af jer ikke forstår. Vi må som vagter, det er sådan noget, at det fungerer ligesom som regel. I må ikke slå nogen, og så løbe i non-PvP-zone, og så sige, haha, du må ikke røre mig. Og så bliver I jælde for noget PvP. Det er faktisk ret dobbeltmoralsk, hvis vi gør det samme. Så det må vi sådan i teorien heller ikke. Så derfor, at hvis jeg tjekker folk, og I synes, at jeg hele tiden løber i safe, så er det fordi, at så det er så meget, det er safe, jeg kan komme til. Se, hvis I leger, jeg tjekker en her, så løber jeg herind for eksempel, og så tjekker jeg ham, og så løber jeg ud igen. Det må jeg godt. Jeg kunne selvfølgelig kunne sidde og fortælle alle vagtreglerne og sådan noget, men det vil sådan blive en fact det samme som at give dem. Så det går heller ikke, det gør vi heller ikke. Så I får heller ikke så mange vagtregler at vide. Men hvis jeg har nogle spørgsmål om, hvad man må og ikke må forklare en situation. Nå. Så det er I, okay, V plus A. Og det der må jeg faktisk godt, fordi han nægter at droppe det til mig, og han går bare væk. Og jeg må ikke gå derned, så der er ikke noget forkert i det. Og nogen skriver abuse og sådan noget, men det er det faktisk ikke. Og det der med at komme til celler, det... Okay. Jeg kan godt se, at min chat den spammer fuldstændig ud, så vi gør lige sådan. Jeg gider ikke rigtig at læse den, så jeg tænker, at vi fejrer, at jeg er sådan set tilbage, så kan I se, vi fejrer lige med en guldpalet. Det er fordi, jeg gider ikke bruge en hel kasse med dem, så vi gør sådan her. Så, der var et check på den. Ej, hvor ærgerligt. Nice. 450. Lækkert. Det var faktisk rigtig dejligt. Det må jeg indrømme. Det var faktisk ret fedt. Min, den må jeg jo sådan set ikke mine i, og det giver en god mening, fordi
Ja, det er fangernes måde at tjene penge på. Det er ikke min. Min måde er at stoppe de ulovlige. Så er der selvfølgelig vores verdens bedste vagt. Han holder virkelig styr på det her bande, halløj. Og det han er super dygtig til. Okay, har jeg adgang? Wow. Og så har vi selvfølgelig madkemisterne herovre. Der er deres mine. Og der har vi Brians gamle hus. Mens der var bag trammersagen var her. Her er vi dyrpasseren. Det er mange nye ting, der lige pludselig er kommet. Dyrpasseren, der kan man selvfølgelig gå ind på, hvad det hedder, Freakwills hjemmeside og købe dyr, hvis man har lyst til det. Jeg gider ikke rigtig have kæledyr, mens jeg løber rundt, fordi hver eneste gang jeg når ud, så skal jeg hente ham og eller den, eller hende, for den sags skyld. Så det gider jeg faktisk ikke bruge penge på. Så det kan I selvfølgelig gøre, hvis I har lyst til det. Så jeg må jo heller ikke rigtig mene, hvad kan vi, skal vi simpelthen kan finde nogen, der er ulovlige. Jeg trænger til at flække en eller anden. Til jer, der er faktisk noget mere herover. Det er kloakken. Den er strengt forbudt at gå ned alene. Lige meget hvem du er. Du skal mindst være tre, fordi der er kun den vej op, som du kom fra, og eller kun, der er kun vej ud, for derfor du kom fra, og sådan noget. Og det ser jo ærgerligt. Så skal man mindst være et par stykker for at sikre sig, at man kan overleve. Det så det. Vi har mere at sige i dag. Det tror jeg ikke. Jeg tror, vi holder for, at det er det første afsnit herinde på Frikival. Så jeg takker og bukker for dette afsnit, og så glæder jeg mig utrolig meget til næste afsnit. Og skriv i kommentaren, hvad du synes om videoen, om du vil have mere vagtserie, selvfølgelig smid like. Og så hvis du ikke er subscriber til kanalen, så husk at smid et sub. Og selvfølgelig, ja, så er jeg glad for at være tilbage. Tak, vi ses alle sammen. Hej hej!